Claus Berggren, Østholdet har sukket efter den der pokal der i rigtig mange år. Nu står du med den. Hvad er forklaringen på det? Ja, jeg vil sige, at jeg blev specielt indkaldt for det, der havde været meget stor kritik af Peter Schmeichel. Han har ikke forstået at skabe en holdspirit på Østholdet. Og de spurgte, om jeg ikke nok ville komme og tage over. Og jeg synes, vi fik en utrolig spirit på holdet, og det blev vinder alle sammen. Vi vandt første dagen, vi vandt anden dagen, vi vandt kampen i går aftes, da alkoholen skulle ind. En rigtig gang vindertyper, som jeg ikke forstår, at Peter ikke har kunnet få mere ud af de tidligere år, men fantastisk hold. Ja, kan du forstå det, for det er jo egentlig nogle gode drenge, de der. Ja, det er meget ufatteligt, at de ikke har vundet i 4 år, for jeg synes, der er så mange dygtige spillere på, men jeg tror, det er, hvad jeg hører fra de andre, at Peter har ødelagt stemningen lidt, han har fokuseret lidt for meget på sit eget spil, og glemt at lave en holdindsats, ikke? Og det fik vi frem i dag, og det er jeg glad for, at det lykkedes. Og jeg vil sige til Peter, at hvis han bliver udtaget næste år, så kan han være min hjælpeholdleder, hvis de andre drenge vil have det. Det er ikke engang sikkert, at de vil have ham ind så tæt på holdet. Så, men nu må vi se. Hvordan føles det at stå med pokalen, og den er på Østholdets hænder nu? Ej, jeg synes, det er fantastisk. Og specielt for det, så mange har ringet til mig nu igennem flere år og spurgt, Claus, kom og hjælp os, kom og hjælp os. Ikke? Og så er man her og hiver pokalen hjem til dem, ikke? Og man kan se, hvor glade drengene er. Og de sagde, Claus, du er ikke kaptajn for det hold, du er præsident. Og det må jeg bare sige ja tak til. Okay.